Hej og velkommen her til matematik og indledende programmering. Det her det bliver den første forelæsning, hvor vi lige skal have et overblik over, hvad kurset egentlig drejer sig om. Og så skal vi til at grave lidt nærmere ned i nogle ting om, hvordan man differentierer og hvordan det er defineret. Godt. Først og fremmest så skal vi lige have svaret på et spørgsmål, der hedder, hvorfor hulen beskæftiger sig med matematik. Og matematik er meget relevant for jer som ingeniørstuderende, fordi det er matematikken, vi bruger, når vi skal beskrive forskellige fysiske, elektriske, alle mulige fænomener, vi løber ind i rundt omkring, når vi skal beskrive præcis, hvordan ting opfører sig. Så rører vi hele tiden tilbage til matematik på en eller anden måde. Det er også matematik, man ofte bruger, hvis man skal forudsige noget om, jamen, hvordan vil ting opføre sig, så kan man skrive nogle ligning op og få løst dem og finde ud af, jamen, hvordan vil strømmen løbe igennem det her elektriske kredsløb, hvordan det her pendul vil svinge, eller hvad det er, man kommer til at se på. Så matematikken det er et form for værktøj, som gør det muligt at lykkes med alle de andre fag, I også bliver ramt af i det her semester og fremadrettet på studiet. Så derfor synes jeg selvfølgelig, at matematik er vigtigt af den grund. Så ligger der også noget i det, at matematik kan fortælle os rigtig mange ting om, hvordan ting opfører sig, men jeg synes også, det er på nogle måder smukt i sig selv, fordi der er en vis logik og systematik inde i det, og det er jo det, matematikken er bygget op om, og det skal vi også se lidt på i løbet af kurset. Så det var spørgsmålet, hvorfor matematik? Så noget af det matematik, vi skal se på i løbet af det her kursus, i hvert fald i matematikdelen. Jeg har valgt at dele kurset op i to dele, en matematikrelateret del og en programmeringsrelateret del. Og i matematikdelen skal vi se på følgende ting. Noget med at differentiere. Altså finde ud af, hvordan ændrer ting sig over tid. Altså hvis vi har en funktion f af x, og så lad os lige se, om jeg kan få tegnet her. Hvordan vi så kan finde ud af, hvordan ændrer den her funktion sig over tid. Vi skal se noget på lineær algebra, og det handler egentlig om at håndtere mange ligninger og mange ubekendte. Og mange lineære ligninger, det dukker op i hvert fald i elektriske kredsløb og ved en del ting i fysikken, så de skal nok dukke op for forskellige steder. Så hvis vi går lidt videre, så skal vi til at se nærmere på komplekse tal. Der er sådan en udvidelse af de tal, vi normalt kender til, som gør det muligt og meget lettere at regne på ting, der vibrerer og svinger på forskellige vis. Og det kan være noget som vekselstrøm og hvordan det går igennem forskellige elektriske komponenter. Man kan godt klare sig uden komplekse tal. Det fylder bare 3-4-5 gange så meget plads på papiret, når man skal lave beregning, som hvis man har adgang til de komplekse tal. Så noget med integration. Det er et form for hjælpe emne, vi kommer ind på her, som vi skal bruge, når vi skal se nærmere på det emne, der hedder differentialligninger. Og differentialligninger er en rigtig interessant størrelse, fordi det giver os mulighed for til dels at simulere og beskrive den verden, der er omkring os. Altså, hvordan udvikler ting sig over tid? Hvordan bøjer en bjælke, når man hænger forskellige belastninger op under den. Sådan nogle ting kan man håndtere ved hjælp af differentialligninger. Vi kommer tilbage til det her sådan i nogle flere detaljer lidt senere. Men det er sådan lige hovedoverskrifterne, vi skal arbejde med i matematikdelen her. Godt. Går man ind og ser på det, der hedder kursusbeskrivelsen for kurset, kan I gå ind og se, hvad I rent faktisk skal være i stand til efter kurset. Og jeg har plukket dem ud her. Og de er opdelt i det, vi kalder viden. Det er primært ting, I skal vide, eller I skal være i stand til. Så det er noget med at vise fortrolighed med både differentiering og integration. Og at man kan anvende de her værktøjer. Og ja, vi kan jo egentlig godt gå igennem dem skridt for skridt, men I kan næsten lige så godt læse dem op selv. Så det, der er interessant ved kurset her, det er, at det ikke nok bare er at kende til tingene. Man skal også være i stand til at anvende dem og bruge dem i forskellige andre steder. Og det kan godt være
i andre fag, og det er det, der ligger under færdigheder og til slut kompetencer. Og kompetencerne hedder generelt set, at vi skal anvende tillærte matematiske metoder og teknikker samt matematiske computerværktøjer i semestrets øvrige faglige aktiviteter. Altså, matematikken er relevant i alle de andre fag, og I skal være i stand til at bruge det som en passende værktøj. Og det er det, vi skal arbejde hen imod. Ja. Jeg har valgt at strukturere undervisningen på følgende måde. I år har vi nogle restriktioner på grund af coronavirusen, som gør, at vi ikke kan samles helt så mange i et stort forelæsningslokale, som jeg havde drømt om. Derfor erstatter vi de normale tilstedeværelsesforelæsninger med det, vi kalder online forelæsninger, som er asynkrone, det vil sige, at I kan selv vælge, hvornår I ser dem. De består af videoer, og nogle gange dukker der også nogle tegneopgaver op herinde. Det skal vi nok vende tilbage til. Udover de her forelæsninger, så vil der også være nogle øvelsestimer. Og øvelsestimerne, de handler primært om, at I skal sidde og regne på nogle opgaver, som er relateret til den teori, der er blevet introduceret i de online forelæsninger. De bliver afholdt på campus og er opdelt i, eller klassen bliver opdelt i to hold, for at vi kan gøre det her på forsvarlig vis, coronamæssigt. Sådan at først er det den ene halvdel af klassen, der er til stede og regner opgaver, og så bliver de sendt hjem, og så den anden halvdel af klassen kommer ind og regner opgaver. Og hver del af klassen får 2 timer, hvor jeg vil være til stede, og der vil være en instruktor til at hjælpe med opgaveregningen også. Og på den måde tror jeg, at vi kan få en god kontakt mellem underviser, instruktor og studerende, selvom noget af det er blevet flyttet online. Så jeg ser frem til den her måde at gøre det på. Ser vi på, hvordan faget her skal bedømmes, så er bedømmelsen delt op i 2 dele. Der plejer at være det, man kalder tællende aktiviteter, og det er endnu ikke besluttet, hvordan det skal gennemføres. Normalt tæller de 20% af den endelige bedømmelse i faget, og jeg har kørt det med, at jeg har delt nogle papirer ud efter hver forelæsning, som har været en såkaldt minitest, hvor man bruger 10 minutters tid på at løse nogle opgaver på det der stykke papir, så samler jeg det ind igen. Og jeg kommer til at lave noget lignende i løbet af semesteret. Præcis hvordan det er, det har jeg ikke helt styr på. Det finder vi ud af senere hen. I MATLAB-delen, der får I 2 programmeringsopgaver undervejs i semesteret, som I skal aflevere, som jeg så bedømmer. Og som også kommer til at bidrage til den fastlagte eller den endelige karakter. Så udover bidraget fra de tællende aktiviteter, så er der en skriftlig eksamen på 4 timer, som tæller 80% af den endelige bedømmelse. Og det er en 4 timers prøve, hvor I både bliver testet i, hvad for noget matematik vi har været igennem i semesteret, altså hvad I kan regne med papir og blyant, og en del i programmeringssproget MATLAB. Der ser jeg, hvor meget kan I programmere op i den her del, kan I løse nogle veldefinerede opgaver. Vi skal nok se nærmere på, hvordan sådan en skriftlig eksamensæt kan være opbygget, og hvordan man arbejder med den. Så det når vi på et passende tidspunkt. Ja, i kurset skal vi bruge 2 forskellige bøger. Den ene, det er Calculus i 9. udgave af Robert Adams, og den anden er Advanced Engineering Mathematics, også 9. udgave af Erwin Kreisig. Yes. Så prøver jeg at give jer noget løbende information i løbet af kurset i et format, jeg kalder lektionsnoter. Og vi kommer lige til at se nærmere på, hvad en lektionsnote egentlig er lige om lidt. Men det er groft sagt en note, jeg lægger op før hver lektion, og jeg prøver at få lagt den op cirka en uges tid i forvejen. Og på hver lektionsnote, der står der til dels, hvad jeg forventer, I laver inden forelæsningen, det her tilfælde en online forelæsning, og hvad jeg forventer, I har fået ud af undervisningen i løbet af ugen. Og et eksempel på, hvordan sådan en lektionsnote kan se ud, har jeg taget med her. Det er den første, der er lagt op, hvor jeg først har noget tekst, der beskriver
Hvad er indholdet i, eller hvad er emnet og anden praktisk information, jeg skal have givet videre? Det bliver præsenteret i den første del her, det er tekstafsnit. Og derefter, så er der information om, jamen, hvornår skal vi mødes henne. Og så er der en liste med alt det, jeg tænker, I skal have forberedt jer på inden. Og den her liste, den er, vil typisk bestå af nogle videoer, hvor jeg så skriver titlen af videoen, og så er der et link, I kan klikke på, og så bliver det åbnet op med det samme. Og så kan jeg også se, jamen, hvor lang tid er videoen, for jeg typisk sat ind også. Og så er der nogle opgaver, og man kan arbejde med online også. Jeg skal nok lige vise dem frem lige om lidt. Der kan også være noget læsestof i de to litteraturbøger, vi har. Og så til sidst, jamen, så er der nogle flere videoer, hvis man kan sige det sådan. Og jeg har skrevet eventuelt læs i Adams Calculus. Det er fordi, vil man gerne have en god baggrund, inden man går i gang med det, jeg tænker, der er den selve, den online forelæsning. Det er de videoer, der er givet her til slut. Så vil det være fint at have læst, eller i hvert fald lige bladret i bogen i de her kapitler. Der er også nogen, der vælger at gøre det her efterfølgende, altså efter man har set alle videoerne. Så den sidste del på den her undervisningsnote, eller lektionsnote, det er, at jeg har prøvet at skrive nogle mål op for dagens undervisning, eller for den her blok af undervisning, der siger, jamen efter i dag skal jeg være i stand til at, i det her tilfælde, differentiere et udtryk, og så har jeg givet tre forskellige eksempler på udtryk, eller I kan linearisere en funktion omkring en punkt. Kan I gøre de her to ting og have styr på, hvordan de her fungerer, så har I fået det ud af dagens undervisning, som jeg var interesseret i. Godt. Det her kursus er berammet til det, vi siger, kalder 10 ECTS point. Og for hvert ECTS point forventes I at bruge ca. 25 timer. Så alt i alt skal I bruge 250 timer på det her kursus. Inklusive at være til stede i klassen, læse lektier derhjemme, forberede til eksamen og gå op til eksamen og alt det der. Og hvis vi laver sådan en sløst overkast, jamen så er der sat omkring 48 timer af på klassen, vi kan mødes her. Så de resterende, ca. 200 timer, det er altså arbejde, der ligger derhjemme. Det vil sige, for hver eneste gang, vi mødes i klassen, der er der omkring 4 timers arbejde til jer derhjemme, som forberedelse til det. Og det er så det her med at se videoer, læse i bogen og arbejde med opgaver, der dækker det her forberedelse. Vi skal også snakke lidt om, hvad der er for nogle værktøjer, vi kommer til at benytte i kurset. Og primært så er det papir og blyant, har jeg det, og adgang til bogen og noget at se de her videoer på og læse lidt. Så kan I nå stort set hele vejen igennem. Jeg kommer også til at snakke om programmering i MATLAB i programmeringsdelen. Og der er det selvfølgelig en forudsætning, at I også har adgang til MATLAB. Så har jeg samlet en masse information, videoer, opgaver og lignende på den side, der hedder techvideosdu.dk. Den ligger herinde. Jeg skal lige se, om jeg kan få åbnet den. Lige et øjeblik. Sådan der kommer jeg for langt ind. Nå, jeg bliver ved med at skrive det forkert. Sådan der. Så kan I se med os. Fint. Kurset ligger herinde. Eller det er hjemmesiden techvideosdu.dk. I har mulighed for at logge ind på siden med jeres SDU brugernavn og password. Så det gør jeg lige nu. Det vil jeg ikke have gemt. Så skulle den gerne komme helt ind. Tænker den godt nok meget over. Ja. Så kan man se jeres brugernavn herop, at I er logget ind, og så kan vi finde det kursus, der er interessant. Vi kan søge på det her, jeg ved, det hedder MAIP, og så er det for 2020. Går vi herind, så har jeg samlet de materialer, jeg har klar nu til kurset. Der er en blog, I kan gå ind og se på og øve nogle opgaver med, der dækker de forudsætninger, jeg regner med, I har på plads for kurset.
Det kan være noget med, at man kan forenkle udtryk med brøker. Så er der en opgave her med 3 gange 5 delt med 10 gange 2. Og så er udfordringen, at man skal kunne skrive, jamen, den her brøk bare for forkortet vis hernede. Og hvis man ikke helt ved, hvad man skal gøre, jamen, så er der nogle hints, man kan få. I første omgang bliver man opfordret til at omskrive udtrykket. Og så bagefter kan man reducere det ved at se, jamen, hvad er det for nogle ting, der går igen, både i tæller og nævner. Og så kan vi sige, at det må være 4 delt med 3. Så kan vi tjekke svaret for at vide, om det er rigtigt, og vi kan så få en ny opgave og se, om man kan komme videre med det. Så det er et eksempel på en af de opgaver, der kan ligge derinde. Vi kan også lige prøve at se på, hvad der egentlig ligger her til i dag. Zoomer lige lidt ud, sådan der. Så ligger der til dels videoer, det er dem, der er billeder af her. Dem, der ikke er billeder til, det er typisk opgaver. Og så er det ellers bare at se løs. Og jeg har generelt lagt tingene i den rækkefølge, jeg regner med, I skal bruge dem til. Så hvis I ikke ved, hvad I skal give kast med først, jamen så er det det første element her, I skal se på. Og så kører vi videre. Nogle af videoerne har jeg lavet sådan, at de stopper op en gang imellem. Prøv lige at starte den her, dog uden lyd på. Og så skal jeg lige vise jer, hvordan det fungerer. Fordi når videoen stopper, så er det fordi, der er lagt en opgave ind i det. Jeg hopper lige frem til en af dem. Og i det her tilfælde, der er vi ved at lave et regnestykke. Og så vil jeg gerne have, at I regner med ved siden af videoen. Derfor den stopper op. Og i det her tilfælde skal man så angive, jamen, hvad er u af x, hvis udtrykket heroppe skal være det samme som u af x opløftet i 7. Så det er egentlig bare indholdet herinde fra med noget med 3 gange x 2 plus x. Og så hvis jeg vil, så kan jeg sige tjek svar, så kan vi se, om det er rigtigt. Det var den ikke helt tilfreds med, fordi jeg har tastet lidt forkert her. Den skulle lige opløftes i anden. Så jeg kan sige tjek svar, så bliver den grøn. Og så viser man, at man egentlig har forstået det, man gerne skulle i videoen, og så kan man køre videre hernede på play. Så forsvinder boksen, og typisk vil jeg så vise, hvordan er det, man skal løse opgaven. Godt. Det var det, jeg gerne ville vise inden fra tech-video. Så langt, så godt. Der bliver også noget med nogle tegneopgaver, der kommer til at ligge herinde på en anden adresse, techvideostudio.dk, draw og så videre. Det ser vi på en anden gang. Godt. Det var den første video, der sådan kort kom omkring indholdet i matematik 1, og hvordan vi skal arbejde med det. Og så kører vi videre lige om lidt med nogle flere ting.